dog. Hvad laver sådan en voksen dame på sådan en stor motorcykel? Nyd og liv. Køre. Dejlig vejr. Frihed er alle højeste grad. Det var da noget morbid, noget du har syet på din dragt der. Det er jo sandheden. Motorcyklister dør ikke. De bliver slået hjem. Jeg ved, ja. Men du kører forsigtigt, ikke også? Jo, ja. Godt. Ja, men lad os se hjelmen her. Så. Og for at det ikke skal være liv, så har vi en til herovre, som hedder Monica. Hej. Og hvad er det for en Suzuki, du har fat i her? Det er en 500. Det er en 500? Ja. Hvad vælger jeg? En 500 GSE. Det er en turcykel. Den kan både køre langt og hurtigt. Og ja. Ja. Men det er ikke en af de store. Ja. Det er en damecykel. Det er en damecykel? Ja, det vil jeg kalde det. Ja, men sådan et par, undskyld jeg siger, sådan et par modne piger der ligger og kører sammen på motorcykel, jamen det var... Det er meget hyggeligt. Respekt, respekt. Tak. Ja, du skal have styrthjelm på og tage afsted. Yes, yes. Det lyder jo godt, det der, Monica. Ja. Det kan godt. My baby starting doing the rock. We dance and we sing until the quarter to four. Then we took the motorcycles and we drowned down the road. Oh yeah.